Hej og velkommen til vores video her omkring vores diakoni-DNA. Vi vil rigtig gerne med de her videoer forsøge at formulere, hvad vi tænker om diakoni og hvordan vi tror, vi skal arbejde med diakoni. Vi har lavet 5 nøgleord, som vi tror beskriver, hvordan vi arbejder, men også den proces, vi gerne vil arbejde i. Det første det er, at det begynder ved faderens hjerte. Altså at vi har faderens hjerte og ser med faderens øjne på de mennesker, som vi møder, er optaget af, hvem de er og hvordan faderens kærlighed møder dem. Det næste skridt, det er så at følges med mennesker. Komme op på siden af dem, midt i deres liv, der hvor de er, og tilbyde følgeskab. Og det tredje, det er så at sige familiedelen. Det er, at vi som kirke, vi som tjenende fællesskab, er en familie, der kan invitere andre ind, for at vise dem både, hvad en sund familie er, men også for at vise dem gode relationer, og vise dem et fællesskab, der favner og giver opmærksomhed. Det tredje handler om fortælling, nemlig fortælle vores historie om Jesus, hvem han er, hvad han betyder. Og endelig forvandling, altså at den historie om Jesus, og det at lære ham at kende, tro på ham, det bringer forvandling, det bringer et nyt liv ind. Så det er de 5 nøgleord, vi har. Men midt i de 5 nøgleord, der er der det her udsagn, Jesus er konge. Og hvorfor er det vigtigt? Jo, fordi diakoni er ikke bare socialt arbejde. Diakoni er ikke bare optaget af, hvor er behovene lige henne. Diakoni er i udgangspunktet optaget af Jesus og den tjeneste, Jesus har blandt de udsatte. Optaget af, hvad vil Jesus gøre ved mennesker? Hvordan rækker han ud til mennesker? Og hvem rækker han ud til? Og derfor så stiller vi os selv hele tiden det her centrale spørgsmål. Hvad med Jesus som konge? Er det ham, der sætter retningen? Er det ham, der sætter tonen? Er det ham, der hjælper os, leder os til de mennesker, vi skal række ud til? Vi vil ikke bare lade behovene bestemme. Vi vil lade Jesu kongedømme og herredømme være afgørende.